Vi har i TV Coop i dag besøg af Søren Thorsager. Og lige til orientering for serien skal jeg sige, at Søren Thorsager, som er tidligere byrådsmedlem i Odense, rådmand i Odense, og så har du haft en lille sviptur til Broby eller dernede omkring som skoleinspektør nogle år, og nu er du vendt tilbage til Odense. Og du har den titel af chef for borgerkontakter. Hvad indebærer det, Søren Thorsager? Jamen, det indebærer, at alle de situationer, hvor borgerne kan have behov for at få hjælp eller støtte, eller skal have et nyt pas, eller nyt sygesikringskort, eller har et spørgsmål til kommunen om et eller andet, det kan være deres børns pasning, eller hvad ved jeg. Alle de mennesker, der tager sig de henvendelser, dem er jeg chef for. Ja, og det vil sige, det er hovedkontoret, det er inde på Skuldenborg, og der er jo langt inden for os, der bor herude i Coop. Men nu er der så kommet et nyt initiativ fra jer derinde, og med dig som chef. Hvad indebærer det i grunden? Jamen det indebærer, vi nu her i Coop og i Dalum laver et mini-borgerservicecenter, kan man sige, hvor vi en gang om ugen åbner op for, at man kan komme hen og få hjælp til det, vi kalder simpel selvbetjening, altså at begå sig i det digitale Danmark. Og det mener vi, der er et behov for. Altså vi oplever, at der er rigtig mange, specielt ældre mennesker, som faktisk gerne vil være en del af det digitale Danmark, men som synes, det er hårdt eller svært at komme ind til centrum. Så kommer vi så til gengæld ud til dem. Og det er det, der er forsøget med at lave nogle decentrale borgerservicecentre. Ja, hvis jeg må være lidt person, så synes jeg, det lyder utroligt tiltalende. Men, og det foregår her på biblioteket, på Coop Kultur og Idrætscenter her, lige ved siden af skolen. De borgere, der nu gerne vil have den hjælp, hvilken hjælp kan de forvente at få præcist her i lokalet? Altså det, de kan forvente at få hjælp til, det er alt, hvad der handler om at kunne begå sig i det digitale Danmark. Altså, hvis de har problemer med at komme ind på deres NemID, eller skal have noget nyt NemID, hvis de har problemer med at finde ud af, hvor skal de søge om en ydelse eller et eller andet, så kan de få vejledning, og de kan også få et lille skub til at komme i gang med, hvordan man gør de her ting. Så det er det, vi sådan kalder selvbetjeningsløsninger og støtter og hjælp til at komme i gang med de her selvbetjeningsløsninger. Så noget med førerbevis, pas og sådan noget, kan man få det her? Det kan man ikke i første omgang. Jeg tror, at inden for en overskuelig fremtid, så er det muligt også at lave pas i hvert fald. Næsten hvor det skal være. Bare der er en internetadgang. Og det er fordi, der kommer nogle mobile udstyr, som man kan bruge, hvor det skal være. Men ellers så skal man med pas og kørekort på Skuldenborg eller TARP eller vores motorbibliotek. Men digitalisering og ansøgning om folkepensioner, så er det her i huset, man får muligheden. Der kan man få hjælp til at komme i gang. Altså, vi vil jo rigtig gerne, at folk lærer at gøre det selv. Ja. Så der er sådan en pædagogisk opgave eller en skubopgave i at komme i gang. Det er jo nemt for os at lave det, men det bliver borgerne ikke dygtigere til at gøre det selv af. Så det er et ønske om at lige at skubbe lidt på, og så hjælpe med de ting, der kan være svære, som man bliver god til at bruge det digitale Danmark. Og jeg forstår sådan, at nu skal det være en tilsvarende afdeling i Dalum og så i Coop. Så vi er sådan udvalgt som noget forsøgsområde, eller kan vi regne med, at det er permanent? Jamen altså, hvis der er et behov for det, så er vi her permanent. Og det kræver sådan set bare, at der er nogle borgere, der synes, at det er rart, vi kommer. Så det må være tilstrømningen til vores borgerservice mini her, der afgør, om vi er her i fremtiden også. Så det, der har brug for sådan lidt hjælp der, det er bare med at komme op af sofaen og stolen og så komme herind? Det er bare at komme herind, når vi er åbent herinde en gang om ugen. Så sikrer vi også fremtiden for kommende ældre. Lige præcis. Ja. Se, nu er det i Coop, men jeg står og tænker på Ejlstrup og Uberud og Villestoft og sådan nærområdet. Hvordan er det med det? Er der personale og folk til at betjene dem også, eller er det ikke meningen? Altså, vi har lavet sådan et lille forforsøg ude i Dalum med det her, og vores oplevelse er, at specielt medarbejdere på plejecenter i hjemmeplejen, når de ved, at det her det findes, så er de rigtig gode til at fortælle borgerne om det, men også at sørge for, at de kan komme hen og få hjælp til det, hvis de har lyst til det. Så det handler sådan om at få bredt budskabet ud til alle dem, der møder borgerne i dagligdagen. Jeg kan ikke forestille mig, at vi sådan kommer ud i hver enkelt lille bitte lokalsamfund, men jeg vil sige, hvis der var et plejecenter eller et beboerhus, som kunne tænke sig, at vi engang imellem kom forbi, så synes jeg, de skal ret henvendt, så kan vi tage en snak om det. Så er du indstillet på, at I skal være fleksible og i det hele taget imødekomme de behov, borgerne har? Vi vil så frygtelig gerne, at der er rigtig mange, der er en del af digitalt Danmark, fordi det bliver nemmere for dem selv, og det bliver nemmere for samfundet, og så sparer vi jo også en masse penge. Og det kræver så også, at vi er lidt fremme i skoene og får hjulpet folk med at kunne begå sig i digitalt Danmark. De borgere, der nu vil komme frem her de kommende dage, kommende uger, og det er hver torsdag, er det sådan fra 10 til 14 forløbig, skal de have noget dokumentation med, eller kan man lige komme ind fra gaden, eller hvad? Jamen, tag nemlig det med, så kan vi stort set klare hvad som helst. Ikke noget med at sygesikringskort, eller? Det kommer lidt an på, hvad de skal have lavet. Hvis de nu for eksempel skulle fritages fra at være på digital post, så skal man have sit sygesikringskort med. Ja.
Okay. Hvad med, kan man ringe i forvejen og lave aftaler, eller man dumper bare ind, eller hvordan? Man dumper bare ind, og vi skal nok sørge for, at der er personale, og at ventetiden den bliver til at leve med, inden man skal få hjælp. Bliver der en evaluering på det sådan fra byrådets side og fra borgerservice side efter et halvt år eller et år og ser, hvordan er det gået? Vi følger det tæt, og der er ikke noget krav om, at vi skal lave det her fra byrådets side. Vi gør det, fordi vi mener, at det kan give mening for borgerne. Og hvis det er en succes, eller jeg bare vil sige, hvis der er folk, der har brug for det her, så er vi også fremadrettet, og så kan det også være, at vi kommer til at lave borgerservice mini andre steder i byen. Jeg tror, borgerne har fået i forløbig den viden, de har behov for. Og så er det hver torsdag fra klokken 14 til, eller fra 10 til 14. Og vi siger tak til Søren Thorsager, og glad for, at du er kommet herud, og glad for det initiativ. Og så er det op til os herude at vise behovet for denne mini-borgerservice-center. Så tak for det. Tak skal du have. Jeg er meget positiv over, at vi har fået borgerservice mini her til Coop Kultur Idrætscenter, for det er yderligere en måde at tiltrække borgerne på. Der er mange ældre borgere herude, som kan have problemer med at klare den digitale post med hensyn til NemID og mange andre ting. Men det er jo også med til at promovere selve Coop Kultur Idrætscenter sådan udadtil, altså at det er stedet, hvor tingene foregår, eller hvordan ser du som formand for bestyrelse for Coop Kultur Idrætscenter på det tiltag? Er det sådan noget, vi skal have fremover, sådan nogle små serviceområder og flere idrætsfolk osv.? Det er jo en del af vores målsætning, det er at være et virkelig center for den lokale kultur og idræt. Og derunder, jeg synes, at det er et plus, at der også hører borgerservice. Når vi nu har et bibliotek i området, så er det også meget naturligt, at vi har et center, hvor vi kan vejlede borgerne om forskellige ting i kommunal regi. Jeg får lyst til lige at spørge, når nu Odense Kommune lægger sådan et mini-servicecenter herude, har I været i bestyrelsen for KKIC været med til at få dem herud, eller har de bare kommet og spurgt om dem? Hvordan har du spillet nogen rolle i etableringen af det her, før den kom? Bestyrelsen har hele tiden haft fokus på også det her tiltag, og der har været jævnlige kontakter omkring det. Og det har Odense Kommune så tilsyneladende lyttet til, og har så tilbudt at oprette det her borgerservice mini, startende fra i dag, torsdag den 7. og 8. Jamen, det er jo en mærkedag for bestyrelsen. Har du noget at sige til borgerne herude i den forbindelse? Ja, nu er det så op til os at få formidlet, at vi har den her mulighed for dem, hvis de skal have vejledning omkring kommunale ting, og så vil jeg da virkelig håbe, at de benytter det, og samtidig med, at de kommer i borgerservice center, så også benytte vores bibliotek, og eventuelt drikke en kop kaffe i caféen, og så i øvrigt benytte vores faciliteter så meget som overhovedet muligt. Ja, og det er hver torsdag fra klokken 10 til klokken 14, og i øvrigt bør vi vel i og for sig opfordre borgerne til at følge med i Coop-portalen, hvor der kommer alle de der oplysninger, og der er jo også opslag herinde, og man kan se, hvad der foregår. Er der ellers nogle tiltag, I har sådan i sigte fremover i KKIC, hvis vi sådan var lidt fremsynet? Hvad kan vi forvente? Jamen, vi har jo en åben dialog med de interessegrupper, som nu har meldt sig på banen og vil bruge KKIC, og der dukker hele tiden nye tiltag op. Der kommer foredrag, og vi er i gang med en kunstudstilling nu, som løbende bliver udskiftet, så der er god gang i det. Og vi er åbne for alle nye tiltag, så hvis der er en forening, der har nogle gode idéer, så tager vi meget gerne imod en henvendelse og tager en snak omkring det. Tak til dig, Leif Sivert, for den kommentar til dig. Vi må se, hvordan det udvikler sig, og hvor mange borgere, der vil vise, at de har behov for det her center. Tak for det. Selv tak.